Hej. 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 Er vi taknemmelige for, hvem vi er, og hvad vi er en del af? Er vi taknemmelige for egentlig bare at eksistere? Mange af børnene her på Emanuel, når de kommer, de eksisterer slet ikke officielt i landet. Og det kan tage årevis at skaffe dokumenter på dem. Jeg de sidste par år har arbejdet rigtig meget på det. I tid, der har jeg skaffet fødselsattester til 28 af vores børn. Det er 28 børn her på Emanuel, som nu har navn, alder, ved hvor de kommer fra, kan gå i skole og gøre alle mulige andre ting. Vi har rigtig meget at være taknemmelige for i vores dagligdag. La profecía se está cumpliendo, porque Cristo está venido. I am thankful with the Lord because every day He gives me wisdom, strength to work with these kids. I am happy because this is the way I take it to work with him. I am happy too with these kids, and I think it's not possible, it's not another way to work without him. My work don't have any purpose without him. Hej alle sammen i Oase-fællesskabet. Lige en lille hilsen her fra os til jer. Vi håber, I har det rigtig godt. Vi har det godt. Børnene er sunde og raske, og det går rigtig godt hernede med arbejdet. Vi har travlt, men det er vi taknemmelige for, fordi vi er glade for at være en del af det her store arbejde. Og vi er også rigtig glade for at være en del af jeres store, dejlige familie. Og vi håber, I har det godt i Oase-fællesskabet også. Og at vi snart ser jer igen alle sammen. Så hilsner her fra os i Honduras. Hej hej. Farvel.